Rasmus, så gå ud og lave mad. Jeg har røde strømmer på. Det er Rasmus ikke. Jeg er ikke sej nok. Det var det der med... Med hvad? Jeg kan lige stikke dine fingre ned og tjekke om det er... I vandet? Jeg kan ikke stikke noget pas, den skal ned i vandet. Au, de er varme for helvede. Au! De kan ikke tage den, den er glat. Mine fingre! Nej, I er ikke færdige. Er det ikke færdigt? Det gør lidt længere. Du får fucking sulte til at mad. De begynder at ligne noget, mand. Det er fordi, du dropper 10 tons. Fucking smør ned i, mand. Det er jo spise med priser, Rasmus. Det skal du huske. Rigeligt med smør. Ja, det er rigtigt. Rigeligt med smør. Der er ikke noget smør nu. Nej, derfor de bliver brune, skal du nok se den klamme lort. Det er gennemtænkt. Gør du nok til. Pop det. Find ud af dig selv. Har du grim? God ting, god ting.